Efter 15 års kamp med Slots- og Kulturstyrelsen kan der nu endelig sættes belysning på det 800 år gamle Sønderborg Slot. DK Syd er med, når belysningen tændes den 10. februar 2022. I den anledning taler vi også med Christel Leindækker, formand for udvalget Kultur, Idræt og Medborgerskab Sønderborg Kommune, og Axel Jonsen, direktør for Museum Sønderjylland, om hvilken betydning belysningen har for Sønderborg og for Sønderborg Slot. A.P. Hansen har gennem sin borgmestertid i Sønderborg Kommune haft en stor del af æren for den nye havnefront i Sønderborg, byens havn. I forlængelse af reportagen, hvor der sættes gang i belysningen af et af Sønderborgs mest markante vartegn, det 800 år gamle Sønderborg Slot, bringer vi et portræt af A.P. Hansen og hans betydning for Sønderborg. Reportagen er et uddrag fra i alt 5 tidligere udsendelser om A.P. Hansen.